Here I go. I dag, der skal vi jo ligesom en tur ind til København, og jeg har fået selskab af Fares Univers, og vi skal ind og se, hvad der sker derinde i byen, ind til København, for ligesom at, yes, Fares Univers er der. Halløj! Vi fortsætter vores vandring, og ser, hvor vi nu ender henne. Så, se med. Hvad havde jeg vel lige snakket om, at det her med, at man ikke rigtig lige vidste, hvor man var henne, men hvis jeg nu vender kameraet om, så vil I kunne se, hvor vi er henne. Fordi vi er faktisk på vej ind og besøge dronningen. Men yes, så jeg vender kameraet, og så kan I se, hvor vi egentlig er henne. To see again. The sunshine fills my head. And dreams hang in. Nu skal vi lige se en gang, fordi vi kan også, der er afspærret, kan jeg se, at politiet også er med. Goes in the sky and in my blue eyes, you know it feels unfair. Og det her med, at man lige går rundt herinde i København, så kommer der de her små coffee shops op her, ikke? Som man bare lige kan gå ind og så købe sig en kaffe eller kaffe latte eller et eller andet kaffe, noget man har lyst til. Lige nu, der er vi faktisk på vej ned mod Nyhavn. Fordi vi skal jo lige ned og sikre os et eller andet og kunne bedømme. Noget at drikke, noget at spise måske, eller et eller andet. Så vi er på vej den vej, og jeg håber, at vi finder det. Og hvis ikke jeg tager meget fejl, så tror jeg faktisk, at vi er faktisk lige ved at være ved Nyhavn. Så følg med og se, hvad vi kan finde ud af. There's magic everywhere. Look at me standing here on my own again. I'm straight in the sunshine. No. Så har vi lige fundet et sted, der hedder Restaurant Fyrtøjet. Og jeg tror lige, vi skal herned og finde ud af, hvad vi skal måske at spise eller et eller andet. Vi er i hvert fald kommet indenfor, og så lad os da lige se, hvordan det egentlig ser ud. Og jeg går ud fra, at Fares Univers, han dukker op. Han kommer der. Yes, lige præcis. Og yes, thank you. Så tager vi simpelthen og sætter os her. Ja, så har vi jo endelig fået ud af, hvad vi egentlig skal have at spise. Jeg tror, at det blev til et stjerneskud fra min side af. Og en pariserbøf fra Fares Univers. Og så skal vi selvfølgelig lige have noget at skylle det ned med, så det bliver en fadøl. Det bliver det. Og der er ikke noget at gøre der. Så velbekomme. No need to laugh or cry. It's a wonderful, wonderful life. Fares Univers. Yes. Prøv lige at se. Så kom der altså lige en fadøl. En lille fadøl. Den er ikke så stor. Men det er lige meget. Den er der. Skal vi ikke lige skåle, og så sige, ja, synes jeg. Så skåler vi der. Så skåler vi. Skål. Jamen, skål. Skål. Og fortsat god tur. Lige over. Ui. Det var lige, hvad vi havde behov for. Det synes jeg. Hvor lang tid går der, før vores mad den kommer? Det skal vi også lige have tid på, ikke? Så lykkedes det at få maden efter 24 minutter her på restauranten. Klodsands, var det ikke den? Ja, det var det, den hedder. Og ja, det ser jo rigtig lækkert ud, det må man jo sige. Og her kan I se, hvad det er. Om ikke andet, så er i hvert fald vores stjerneskud, eller mit stjerneskud. Det ser faktisk rimelig fornuftigt ud. Og hvis man så kigger på det her over, den her pariserbøf, som, yes, bare er lidt
til det hele. Lidt for enhver smag. Surt og sødt, og en bøf og noget brød. Så yes, så vi siger bare velbekomme. Ja, så blev vi jo færdige med at spise, og så må vi jo sige tak for denne gang til fyrtøjet. Og maden var i sig selv rigtig god, synes jeg. Jeg blev i hvert fald mæt, og det var jo egentlig det, jeg egentlig ønskede. Så det var jo egentlig det, og det er simpelthen restaurant Fyrtøjet. Vi må videre i dagens tekst, og så se, hvor vi så end kan, hvor vi kan ende. Så nu må vi jo se. Så nu skal vi bare ud på selve gågaden herude på Nyhavn. The sun's in your eyes, the heat is in your head. They seem to hate you. Så har vi jo ligesom lidt cykeltaxaer, som man ligesom kunne prøve at tage og prøve inde i København til en eller anden destination, man gerne lige vil frem til. På Kultorvet, simpelthen. Det er jo blevet lavet om for nogle år tilbage. Fordi, at jeg ved ikke lige hvorfor faktisk, men det var i hvert fald der, at når alle studenterne de var klar og uddannet og sådan noget lignende, så var det herinde, de dansede rundt om alle de træer, der var. Men det er blevet fjernet, og så er der blevet lavet til en lille have i stedet for. Der har vi Det Kongelige Teater. Det er også en flot bygning. Jeg har aldrig været herinde, altså inde i Det Kongelige Teater. Endnu en gang, så skal vi jo lige have styr på ham her, som er her. Ham skal vi også lige have styr på. Det er simpelthen Fars Univers. Og derovre, der har vi jo Metkes World. Ja, Metkes World og Fars Univers. Og vi har jo været på tur inde i København og set det lidt forskelligt, så det er jo dejligt. Arkitektur hovedstad. Åh ja, så kan vi jo se os selv. Det er meget godt. Men lad os da lige komme ind og se, hvad det egentlig er for noget. Og igen så er vi kommet forbi en eller anden souvenirbutik her. Den er bare noget større. Der har de rigtig meget endda. Det er også en rigtig, rigtig, rigtig souvenirbutik. Og jeg lyver ikke. De har alverdens ting derinde. Men det er jo alt sammen noget, der handler om Danmark og København i hvert fald. Den lille havfrue og den her lille sjove viking, som de også har derinde. Nu vi er herinde i byen, jamen, så sker der jo ligesom nogle forskellige ting herinde. Lige nu, jeg ved ikke, om I kan høre det, der sker i hvert fald noget. Og jeg vender kameraet, så I kan se. Paula Klisna, eller hvad man nu end kalder det her. Det var i hvert fald ikke noget, jeg er tilhænger af, men sådan er det jo bare. Der er godt gang i musikken her. Det er Copenhagen Jazz Festival, og ja, I kan sikkert godt høre det. Så jeg vender lige kameraet, for I ligesom kan være sikre på at se, om hvad det er. Det var jo godt med lidt musik her, fordi det havde vi jo ligesom også regnet med, at vi lige skulle nå at se, inden at vi slutter helt af for den her omgang. Så er vi desværre lige løbet ind i en lille regnbyge, men det er jo Danmark. Nu hvor vi snakker om søde sager og alt muligt andet, så er vi også nået til konditori La Glace.
Og det er et af de her berømte steder, hvor de har rigtig dygtige håndværkere, altså konditorer. Og det er et af de steder, hvor folk de står, ligesom står i kø for at komme ind og få købt noget derinde. Prøv lige en gang at lægge mærke til, folk står i kø for at komme ind og få købt et eller andet derindefra. Det er jo helt vildt. Not so alone. Look at me here on mountain again, up straight in the sunshine. Uanset om man er til København eller ej, så er det i hvert fald et sted med masser af oplevelser for både store og små. Wonderful, wonderful life. No need to lie. Så er vi jo næsten færdige med turen til København. Nu skal vi jo bare tage hjem af. Nu står vi bare og venter på, at vi kan komme over til Hovedbanegården og så tilbage igen. Så ja, det var hyggeligt, og at I gad at se med. Hvis I nu har en eller anden by, I synes, at vi skal tage ud og besøge, eller lave lidt om, jamen, så må I bare skrive det ned i beskeden, og så må I ligesom gøre opmærksom på, hvor vi eventuelt kan tage hen næste gang. Det kunne være din by, som vi kan komme ud og opleve, og så vi ligesom kan få en god tur ud af det, og se, hvad I har af seværdigheder i jeres by. It's a wonderful life. It's a wonderful life.